har glædet os helt sindssygt til at sige velkommen til alle jer. Og i det hele taget har vi glædet os til at se vores hus blive brugt på en ny måde. Ja, nu fortæller jeg bare, som det er. Og så kigger han på mig og siger, det ved vi da godt, vi kalder dig heks, når du ikke er her.